Det er fordi, jeg er i gang med at lave, det er fordi, jeg er i gang med at lave en røgbombe med mine sodastavs. Og det kræver bare lige, at jeg skal bare lige bruge noget, der kan til til noget. Men problemet er, at det blæser af helvede til udenfor. Hvorfor? Pew! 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 You stuck me!